Nej, jeg suger. Jeg er klar. Jeg suger inden når du gør det måske ikke. Ind i lommen på ham. Ind i lommen. Ej, det er en fræk. Jeg fik det på film. Jeg filmede det. Nå, du må det altid have. Ind i lommen. Ej. Ind i lommen. Hvad er det? Hvad fanden skete der? Ind i lommen. Ej, det synes jeg